Susi. Hvad? Det er det, du siger. Jeg er kun heldig til den gåse. Hvad? Det er det, du siger. Jeg er kun heldig til den gåse. Anden gang, han tager mig på... Nej, det siger, du skal bare spare direkte på klasse, når du skal køre med. Ja. Du har kæmpet 3.000. Nej. Jeg sidder med 3.150. Du har raised igen nu, Peter. Hvad er du tilbage til? 8.75, men man har gjort det til 1.000. Med blank. Ja. Blank som 2-4 eller hvad? Ja. Jeg får ulde. Der er du har raised ham. Mig der caller dig. Jeg spiller 8. Præcis. Så selvfølgelig holder jeg.